I 1939 valgte unge Lau for første gang at være ene om en filminstruktion. Han havde bedt Peter Tyting skrive manuskript til en film omkring fangstfolken i Nordhavet ved Østgrønland og de arktiske øer. Det blev til filmen Nordhavets Mænd. Med Poul Reichhardt og unge Lau selv i hovedrollerne. Hvad sidder du her og hænger? Åh, kan man nu ikke engang have solen i fred? Jeg gad nok vide, hvad du egentlig bilder dig ind, Lorentz. Du med dit, kan man nu ikke engang have solen i fred? Er solen måske din? Kan du ikke engang undre med at se den, når den kommer for første gang i 3 måneder? Kan du ikke få hængt en klud for solen, så du kan spare lidt på den? Kan du ikke lade mig være? Hvad render du efter mig for? Når du nu ved, at jeg hader dig, har jeg ikke lige så meget ret til at være på jorden, som du har? Jeg kan brække mig, når jeg ser dig om morgenen stå op og vimse rundt som en anden spradebasse. Her kommer Sigurd Jernø. Hen og vaske sig. Jeg er ikke et svin som Lorentz. Og så stopper Sigurd sin pibe. Bare lidt i bunden. Lige nok til at ryge mig i næsen med. Og så spekulerer vi. Hvad kan jeg nu drille Lorentz med? Nå, det er sådan, du tænker om mig. Ja, så kan jeg bedre forstå det fjes, jeg ser hver morgen. Er du klar over, at du er ved at blive skør? Nej! Men jeg er klar over, at jeg er sammen med den dårligste kammerat, der nogensinde har været på ishavet. En af den slags, man ikke skal vende ryggen til. Hvis du kunne komme hjem og svine mig til. Hvis du kunne få lejlighed til at trampe på mig. Men jeg skal vise dig, min fine ven. Jeg skal vise dig, kan du bande på. Hvad skal du vise mig? Hvem du er kommet sammen med? Hvem der skal komme hjem og fortælle? Hvem der? Skal du bruge kniv, hva? Skal du bruge kniv? Jeg går til fjels efter ryber. Ej, så helvede! Som stikord til disse scener fra filmen Nordhavets Mænd, skriver Peter Tyting i manuskriptet. Ensomhed og mørketid bundfryser let et venskab. Ensformigheden kan til sidst dræbe samvittigheden. Og fra det øjeblik er mennesket farligt. Thank you.
Peter Tytting, som var en slags kunstnerisk konsulent over hvis bog, lavede filmen, var med. Vi tog det oppe i Norge, dengang kunne vi jo ikke sådan fare til Grønland, og han fandt det terræn, der var bedst egnet, og så mindede mest om Grønland. Peter og jeg og Lav blev meget gode venner under det arbejde, og der var en situation i filmen, hvor jeg skal forlade Lav i vrede. Vi led mere eller mindre, men jeg i særdeles af snekulder, skulle jeg forstå det således. Og der skulle jeg forlade ham i vrede og gå i min egen retning mod hytten hen over fjorden, der var isbelagt. Og der handlede det så i korthed om, at jeg skulle falde i isen, og han skulle komme og redde mig, hvilket gjorde, at mit forhold til ham blev endnu mere vanskeligt, og det resulterede som sagt i, at han måtte skyde mig i selvforsvar. Den optagelse med at falde i isen var jeg planlagt til at skulle foregå hjemme på atelieret i Lyngby med lidt lunken vand. Men Peter Tytting var lidt af en humorist og en ræv. Og en aften sidder jeg inde i baren efter en lang arbejdsdag, og Peter kommer ind og sætter sig nogle meter fra mig og sidder og mumler noget om, at han troede ikke, at jeg var sådan en tøsedreng, og jeg var bange. Og jeg spurgte ham så, er det mig, du taler til, Peter, eller hvad er det, du sidder og mumler om? Nej, det var ligegyldigt, men det havde han alligevel ikke troet, og det havde han ikke ventet. Jamen, hvad er det, du sidder og snakker om? Hvad er det, du ikke har ventet? Og det var kun fordi, siger han, så jeg gik en tur over fjellet i dag, og der så jeg, at Finsevandet på et eller andet tidspunkt ikke havde frosset så hårdt til, for der er strøm forneden, så det ville være vældig godt, om man kunne have set dig gå i disse omgivelser. Gå væk fra Lav, og vi følger dem apparatet, og så går du ind over isen og falder i. Men det kan jo ikke nytte noget, for det sagde Lav også, det tør du ikke. Jeg blev selvfølgelig tæret, og efter nogen diskussion, så sagde jeg, all right, så falder jeg i vandet, i isen. Jeg må lige parentes gøre opmærksom på, at det frøs 19 kuldegrader, og det hul, han havde fundet i isen, lå 4 kilometer fra hotellet, vi boede på. Men all right, jeg skulle altså spille rigtig mandfolk, og jeg sagde til ham, all right, jeg skal nok falde i isen. Hvorefter Lav trådte ind i baren, og så sagde han til Lav, Lav, nu skal du høre, hvad jeg har fået Poul til. Jeg har fået Poul til at springe i vandet derude, hvor der er et hul i isen. Så viste sig, at de havde slet ikke talt om det. Nå, jeg sagde, når I laver nummer med mig, så springer jeg ikke i. I forvejen havde de oplyst hotellets gæster om, at hvis de havde lyst til at tage en skitur, kunne de komme ud næste dag og se mig falde i en våge. Og da jeg så nægtede at springe i vågen, og vi skulle ned til spisesalen, så så jeg, at de med et stort rødt kris havde slået den invitation over, og i stedet for at skrive, turen er aflyst, Poul tør ikke springe i vågen alligevel. Og for ikke at blive til almindelig grin, selvfølgelig, så måtte jeg alligevel tilbyde at springe den her våge. Nå, næste dag tog vi så derud, og det var under meget vanskelige forhold. Det var jo med stumfilmskameraer, vi måtte tage det grunde på temperaturforholdene deroppe, og det var vanskelige forhold, som sagt, men jeg forlader så i situationen Lav, og går i retning ud mod vågen. Og det var selvfølgelig lidt vanskeligt, fordi man er jo tilbøjelig til at gå lidt forsigtigt, når man ved, at man skal falde i. Men da jeg var meget vred i den situation, måtte jeg jo gå meget hårdt og fast, og pludselig så revnede isen under mig, og jeg røg i. Og det var koldt. Det vil jeg ikke lægge skjul på. Jeg følte som 10.000 knappenåle, der var stukket i kroppen på mig. Men syg efter billedet, som alle filmfolk altid har været og vil være, så var der ikke andet for at spørge, Poul, kan du ikke ligge lidt længere dernede, for vi må lige frem og have et nærbillede af dig. Og jeg ved ikke, jeg blev liggende, og jeg kom altså levende igennem det, det vil jeg ikke lægge skjul på, men koldt, det var det i alt tilfælde.